Det er jo ikke særlig lang tid, så du faktisk har lavet musik, og du er allerede sådan ret oppe, altså ved at sige, at du har mange views, og det kører ret godt for alle de ture, og det var, er det tredje gang, du skal med på det? Ja, ja, det er mega godt. Ja, det er mega fedt. Hvad glæder du dig mest til? Er der, har du noget, du glæder dig rigtig meget til? Specielt rigtig meget til, at vi skal til Jylland, det tror jeg fandme bliver fedt. Nu har vi prøvet at spille ude for Jylland? Nej, nej, nej. Det er første gang. Det er også det, det er en rigtig tur. Ja, lige præcis. Mm-hmm. Dejligt. Jamen det glæder jeg mig fandme også til at få lov til at være med til at opleve igen. Jeg synes, det var rigtig godt på os. Tak. Du har en power i dig, det er helt sikkert. Nå, jamen altså, jeg synes, skal vi starte med at høre et af de tracks, du har taget med til os i dag? Måske, ja. Har du lyst til det? Ja, lad os gøre det. Hvad har du lyst til at starte med? Signaler. Signaler? Ja. Og det er noget med AJ eller? Ja, det er en sang, AJ har lavet for nogle år tilbage. Ja. Det er ikke udgivet, og så da jeg blev signet, så ville han gerne have mig med på den. Ja. Er der nogen historie bag tracken? Ja, altså den handler om det der med, det er rigtig svært at læse. For ham var det rigtig svært at læse hans værende kæreste, og ja, jeg havde meget relateret til det også. Det der med, folk sender nogle lidt underlige signaler, ikke? Nogle gange. Det er lidt svært at få noget. Mixed signals. Ja, præcis. Ja, okay. Jamen, jeg synes, at vi skal høre noget signaler. Signaler med Sissi og AJ.